Jeg tager chancer. Jeg kan lige så godt sige. Jeg tager chancer. Hvis der er en chance med noget, så tager jeg den. Hvad er det, du tager chancer med? Alt. Alt. Jeg er en gambler-type. Jeg gambler på alt. Jeg er bedre med alt. Jeg gambler på alt. Køber lotto. Det hele. Hele lort. Okay. Kan du fortælle noget om hvordan du gør også? Okay. Hvor længe kan jeg da være med at synge? Hvor længe tror du? Jeg har mundfuld øl. Du kan godt lade være til. Jeg tog chancen. Det var ikke så lang tid, men det havde regnet med 10 minutter i hvert fald. Jeg tog chancen. Det håber jeg også, du vil sige. Jeg tog chancen. Er det sådan... Spiller du mod nogen så, eller... Alt. Gamer du om penge? Med alt. Ja. Alle penge. Har du nogensinde vundet noget? Nej, jeg har tabt. Jeg har gamblet. Okay. Jeg har sat det på spil og tabt. Bøsse. Man er bøsse, hvis man gambler uden at man taber. Hvis man vinder. Sådan med at... Altså hvis jeg køber en lotto, ikke? Ja. Så brænder jeg den af. Så brænder jeg kuponen. Hvorfor vil du gøre det selv? Så er det jo... Det er gambler. Måske har jeg brændt 1 million. Det er gambler. Måske har jeg brændt ingenting, så er det lige meget. Det er gambler. Det er fedt. Det er et kick. Det forstår jeg ikke. Det er et kick. Så får du ikke... Du får jo aldrig den million, så. Nej, det er det, der er gamblet, mand. Det er gamet. Okay. Det synes jeg sgu er meget. Det, altså, jeg har jo... Altså, der findes jo andre som dig, gør der ikke? Derude. Jeg ved sgu ikke, det tror jeg da. Gambler. Jo, kender jeg godt sangen, ikke? Nej. Well, the gambler, he got broken on the bounty nowhere. Okay. Det minder om et eller andet. Nej, hvem er det? Hvem er det, der synger det? Det er Billy Rogers. Benny Rogers. Bill Roger. Det er Benny Rogers. Okay. For the gambler, he got broken on bounty go to nowhere. When he go to sleep, I never for the child. Og så videre. Du kender den godt. Nej, det tog jeg chance. Det tog jeg chance. Der kan du se. Må jeg høre noget omkring andre chancer, du tør til? Okay. For eksempel så tykkede jeg i noget jord, uden at vide, om der var en sten i. Hvad er så? Hvad var resultatet? Hvad skete der? Ingenting. Der var ingen sten? Ingenting. Der var ingen sten. Det var en chance, jeg tog. Det var heldigt. Jeg følte mig heldig. Jeg var glad. Tænk, hvis der var en sten, så havde jeg knækket en tand. Jeg sparede en tand. Det er jo lidt. Der har jeg vundet. Ja, det kan jo godt... Altså... Den dag, der vandt jeg. Er der noget, du vil sige til samfundet med det, du gør? Altså, er det... Hvad mener du? Vil du ligesom... Er der et budskab med? Nej, det tror jeg ikke. Hvis du nu havde en kæreste, ville du så også gamble med hende? Hvad? Jamen altså, hvis du nu for eksempel havde en smuk kone, eller kæreste, eller børn, eller sådan noget, ville du også gamble med dem? Lad være! Ej, det er ulækkert. Okay. Så du har ikke sådan noget? Nej! Det er ikke noget, du gør i? Nej! Hold op! Der er noget med, at du vil lave et gamble-show for os her i morgen. Game show. Og det er noget, du har gjort før. Ja, master expertise. Hvad er det for nogle mennesker, som du laver det for? For? Ja. Det er for jer, ser du? Ja, okay, men du sagde også, at du har gjort det før. Nej. Ej, okay, det havde jeg sat på, at du ikke havde spurgt om. Det tror jeg. Ja, okay. Se, to chancen. Det er jo svært. Det satte jeg på, at du ikke spurgte om, fordi at det er ikke helt rigtigt. Men jeg har tit haft idéen før. I hvert fald til nogle ting, som med at lave noget. Jeg har haft nogle idéer i hvert fald.
Kan du fortælle os lidt om, uden at røbe det hele, hvad der kommer til at ske? Ja, okay. Uden at jeg fortæller ikke noget om showet. Jeg vil bare sige så meget, som at det hedder... Nej, jeg vil ikke sige, hvad det hedder. Jeg har ikke fundet på et navn. Men det er noget med, hvor man kan være med. Det er min idé. Jeg har fået en idé til, hvis nu der var nogen med i det. Så hvis der var nogen, der kommer og var med. Hvad? Ja. Nej, det er... Ja. Og, jamen, det forstår jeg ikke. Men det skal jeg måske heller ikke. Nej, men det er fordi, jeg vil ikke afsløre det. Hvis jeg afslører det, så tager du bare ideen. Men det er jo det, du siger, dit liv handler om. Det handler om at gamble. Det er gamble. Det er et gamble. Det er gamble. Men nu tør du ikke fortælle mig det alligevel. Okay, et sats. Okay, det er et sats. Okay, jeg satser. Du satser ingenting. Jo. Yes. Hold da kæft. Du har da ikke satset et skid. Jeg skulle da satset hele min idé. Tænk, hvis du tager den, og så bruger du den. Så, altså... Hvad du vil vise os nu? Hvad? Du sagde jo, dengang Altså, det vi ringede til dig, der sagde du... Jeg viser dig det ikke. Nope. Der lovede du, at når vi kom, så var der noget på bordet. Okay, det er der også. Vi skal... Okay, det er godt. Vi kan prøve noget. Vi kan prøve en leg, som jeg tit leger. Det er, hvem kan kigge i længst tid? Ja. Ja. Okay. Er os to? Ja. Altså, vi skal bare kigge. Men hvem's, altså... Nej, men du skal bare kigge. Okay. Kig. Okay. Eller hvem kan kigge bedst? Hvem kan bedst se den anden? Ja, okay. Men hvordan finder vi ud af det? Er jo... Okay, det er i orden. Det vil jeg meget gerne være med til. Det synes jeg lyder meget interessant. Nej, Okay, jeg tager en chance, så, fordi du kan jo bare zoome. Nej, okay, men så... Okay. Nu leger vi jo, at jeg kigger... Promise uden zoom. Ja. Okay. Promise. Hvor mange fingre har jeg her? 5. Der. 5. Okay, godt. Ja, okay. Du kan stadigvæk se mig, så godt. Så skal du spørge mig om noget. Okay, Den er strakt. hvad siger du? Den er hvad? Den er strakt. Nå, jamen jeg har jo ikke engang fundet et spørgsmål nu. Det er da ikke min fejl, det er min tur. Okay. Nå, men altså, jeg havde ellers meget godt spørgsmål. Har jeg sko på begge fødder? Ja. Færdig. Godt. Nej, det er ikke rigtig sko. Hvad er det så? Det er hjemmesko. Okay, det er også sko. Godt. Så skal du. Så er din tur. Okay, så... ja. Jamen... Du er forkølet. Nej, det er faktisk ikke rigtigt, men jeg troede, jeg skulle spørge dig om noget. Okay. Spørg. Ja, okay. Så får jeg også 2 spørgsmål bagefter. Ja, okay. Nu skal jeg lige se, om jeg kan finde på noget. Du er så grin, man. Du kan ikke finde på det. Du kan ikke finde på det. Derfor har jeg vundet. Har du det sådan med alt, hvad du gør, at det er gamble? Alt. Alt det er en chance. Det er en lang chance. Det er den længste chance i dit liv. Er der noget, du lige vil sige til slut? Er der noget afslutningsvis, inden at vi forlader hinanden indtil i morgen, hvor vi så ses, og vi skal se det store show? Gamet. Ja, okay, jeg vil godt sige noget, men ikke til dig, kun til kameraet. Du slukker øjnene. Værsgo. Big fuck.